Okay. Når Mia kommer hjem, vi ser om 3. Vi kommer 1, 2, 3 og surprise! Okay. Jeg kommer. Surprise! Yeah. Kasper, kan du holde op til stemningen med det billede? Ja. Mia, kom her. Mia, kom her. Hey, jeg skal. Kom hen. Hey. Benner. Hvorfor er du så smuk? Der er ingenting. Vil du komme ind? Du har kommet? Nej, jeg går hjem. Der går hjem? Ja. Okay. Og Mia, Mia, jeg har du ventet der i dine øjne? Ja. Kan du hente dig lidt i? Okay. Aske. Op. Vi kommer her, bare. Frank? Kasper! Surprise! Mia, Aske! Nej, Aske!